Kære boligforening, vi vil gerne invitere dig en tur indenfor i Idealhuset og give dig et brush-up på, hvad der er nyt inden for døre og vinduer. Herinde i Idealhuset, der er vi klar til at vise dig alt omkring vores nye vinduestyper. For eksempel Futura Plus, som er på forkanten af den seneste udvikling inden for energi. Og her er virkelig, så man kan komme til at tage fat i alle de mange forskellige spændende løsningsforslag, der er. For eksempel også kipvinduer. Så vi kan ikke opfordre dig nok gange til at komme ind, kigge vores udstilling og få et indtryk af, hvor mange forskelligartede løsninger, at vi kan være med til at hjælpe jer til ude i jeres boligforeninger. Så kom ind og få en fornemmelse for de mange løsningsmuligheder, vi har, de mange forskellige elementtyper, de mange forskellige produktserier, vi har. Og uanset om det er inspektører eller hvem det er, så er I altid velkommen til at komme indenfor og få en snak om døre og vinduer. I det hele taget sker der meget nyt med døre og vinduer. Der kommer tredagesglas, der kommer nye energikrav, og det er vigtigt hele tiden at være på forkant med udviklingen. Så kom ind og brug vores udstilling. Vi er her for det samme. I det hele taget sker der så meget nyt med døre og vinduer og bygningsreglementet, som det kan være svært 100% at holde styr på. Derfor vil vi også gerne invitere jer en tur indenfor og så afholde et decideret energiseminar med jer, sådan så I er med på, hvad kravene i bygningsreglementet er her i BR10, BR15 og de forventede krav til BR20. Vi har også mulighed for, hvis I gerne vil have afdelingsbestyrelser med ud, sådan så jeres medlemmer kan komme ud og prøve de forskellige vinduesløsninger i praksis. Vi har også mulighed for, at hvis I gerne vil holde møder med afdelingsbestyrelserne, jamen så har vi møderumsfaciliteter, og I vil også have mulighed for, at vi går uden for døren, og I lukker sådan, så I er alene sammen med afdelingsbestyrelsen. Så kom ind og brug os, vi er her for det samme.